350.000 kaffetræer står side om side på skråningen op til verdens største krater, Ngorongoro-krateret ved Karatu i Tanzania. Det er her Christian Jepsen fra Løjt ved Aabenraa dyrker sin kaffe, Ngorongoro Mountain Coffee. Landmanden har en klar ambition. Han vil have Afrikas flotteste kaffefarm, og han vil lave verdens bedste kaffe. Han er godt på vej, for kaffen bliver af en canadisk kaffeekspert, kaldt for den bedste kaffe, canadierne nogensinde har smagt fra Tanzania. Der ligger et stort slid bag arbejdet med at opnå den helt rigtige kaffesmag. Kaffebønnen skal have den rigtige farve, træerne skal beskæres på den rigtige måde, og de skal vandes med det mineralholdige vand fra skovens kilder. Christian Jepsen er blevet bidt af udfordringen med at dyrke kaffe, for som han siger, for en landmand som mig er det skægt og udfordrende at arbejde med et spændende produkt som kaffe.